Eksperterne har nu fastslået, at når så mange arbejdsløse kvinder føler sig usynliggjorte, overflødige og mindreværdige, skyldes det først og fremmest, at de er det. Hej, Birgit. Godmorgen, Flemming. Samtidig, som om du slet ikke lægger mærke til mig mere. Pjat med dig, elskede her, er jo ikke andre. Men jeg føler nogle gange, jeg vil gå helt i stå. Jamen, jeg kan da sagtens spise resten. Altså, Bea, du er jo arbejdsløs sygeplejer. Det ved jeg godt! Ja, ja, men der er måske andre, der ikke er klar over det. Jamen, har du slet ikke lagt mærke til noget forandret ved mig? Heromkring? Nej. Jo! Jo, du har jo spildt et eller andet. Åh, Berit, dit lille svin. Så, jeg har jo også mine problemer. Så se dog på mig! Jo, men det har jeg prøvet, men det hjælper ikke. Åh, Berit, kunne vi bare ringes ved? Flemming, det her er for meget for et menneske. Jeg må være lidt alene. Jamen, jo, men jeg går jo også nu. Flemming, jeg synes, vi trænger til en lille pause. Ja, okay. Berit, jeg må løbe. Flemming, du forstår ingenting. Jeg må væk herfra. Jeg må prøve at finde mig selv. Men det skulle ikke være så svært. Har du prøvet at kigge ud i køkkenet? Hallo? Er her nogen? Flemming. Åh, hej, Torben. Åh, hvor har det været en lang dag. Jamen, lille elskede. Hvad er der dog sket? Jamen, er du... Må man... Åh, du har fået en ny kjole. Flemming, jeg er gravid. Er du gravid? Man kan da heller ikke vende ryggen til et øjeblik. Jeg har besluttet mig til at forlade dig. Jamen, det er ikke spor for tidligt, Berit. Der er jo forældremøde på skolen om 10 minutter. Hvor er det sparker, man. Ja, det gjorde Kim og Louise også. Kim og Louise? Ja, børnene på henholdsvis 6-8 år. De sparkede også hele tiden. Ja, det gør de stadigvæk. Det er derfor, der er indkaldt til forældremøde. Nu rejser jeg. Farvel! Hvad siger du? Ja, jeg siger farvel! Det er slut nu! Ja, hvis det er slut, så er der ingen grund til at gå derhen. Ja, herregud, ikke møde fra til det. Men Berit! Hvad er det, du gør? Nej, lad være! Kom tilbage! Hvor kunne du gøre det? Det er jo min kuffert, og vi kan da tale om det. Og det er min kartoffelskræller. Flemming, hvor har du dog været dum. Jeg er stadigvæk elsket. Berit, man kan godt med følelser, selvom man er registreret revisor. Og de sidste par dage har været helvede. Så, lille skat. Fortæl mig nu, hvad der er galt. Er det noget politisk? Er det noget seksuelt? Ja, både og. Flemming! Det er vel ikke noget med bilen? Berit, jeg har fundet en anden. Det er ikke rigtigt. En yngre Toyota Carina 5-dørs forhjulstræk. Jeg har bare ikke vidst, hvordan jeg skulle få det sagt til dig. Du snakker jo altid. Så sig dog noget. Flemming, jeg må have tid. Tid til at tænke mig om. Nå, jo. Er du ikke snart færdig? Jo, Flemming. Helt færdig. Færdig med denne forstillelse, dette hykleri, alle disse materielle goder. Færdig med stiltiende og se til, mens idealerne visner og kærligheden syner hen. Hvor er oprørsånden? Hvor er engagementet? Hvor er livsglæden? Og hvor er den mand? Jeg er oprindeligt giftet mig med. Flyttede han ikke til Lolland Falster?
Nej, jeg mener, det var Vendsyssel. Kan du ikke huske, han mødte hende der Leila, der altid lugtede? Nej, det var Sonja. Sonja? Nå, ja. Jeg er sikker på, at det var Lolland Palsen. Det var Connie, der flyttede til Vendsyssel. Connie? Ja, ja, min kone, første kone, ikke? Og hende og så går om formningslæreren. Nå, jamen, blev de ikke skilt? Jo, men det er jo længe siden. Så træffede han jo hende der, Kirsten, hende der med, hende med rygsækken. Åh, det var nogle dejlige tid. Nå, nu forlader jeg dig. Berit, kunne jeg så ikke rejse med? Jeg har altid haft lyst til at emigrere. Ja, vi kunne starte helt forfra. Hvad med timeshare på Costa Brava? Jamen, jeg har også et alternativ. Svenske ødegårde i sort-hvid. Ja, de har det hele derovre. Arbejde, miljø, lavere skatter og et rigtigt socialdemokrati. Hvad så med alle de bånd, der binder? Børnene, hybridnettet og din mor? Min mor? Ja, du ved, hende lille gråhåret med brillerne og Palle Simonsen. Jamen, kunne han så ikke passe børnene? Jamen, skal de da ikke med? Og hvad med den lille ny? Berit, kom herover. Derude ligger verden fuld af ondskab og had. Er det måske noget for børn? Og du kan da heller ikke byde barnet, at det skal vokse op og tale svensk. Nej, det er også rigtigt. Ja. Så. Berit, det er fredag aften, og naboerne holder fest. Og Malmøfærgen går om 20 minutter. Kom, lad os tænke på os selv, ligesom vi plejer. Nu kan intet stanse os, medmindre arbejdsformidlingen ringer. Ja, tak. Farvel. Ah, Flemming! Jeg har fået fast arbejde hos en kosmetisk kirurg, der hedder Ditlev og har brune øjne. Er det ikke lækkert? Hedder han Ditlev? Ja. Vil du sige, vi skal blive hjemme? Ja, Flemming. Vi bliver og kæmper. Lad os glemme det forældremøde og gå på barrikaderne i stedet for. Søde bære, de er jo revet ned for flere år siden. Flemming, der er noget, jeg godt vil spørge dig om. Hvorfor skal vi mennesker rives op med rode? Og flygte bort til fjerne himmelstrøg? Ja, det er jo ingen grund til. Der findes kun et sted på denne klode. Hvor vejret er så rejsesfuldt, og skatten er så høj. Her er sjap og sne og kulde, lalalu. Folk er pisse fordomsfulde, lalalu. Der er brøvl med investering. Den er gal med gældsanering. Der er problemer med parkering. Og det rappler for regeringen. Man er lige ved at sætte sig ned og tude. Bare med klinger ud af daglig stuvidud. Hvorfor klynke, hvorfor klage, lalalu. Lalalu, kan du huske gamle dage, lalalu. Lalalu. Får man bare lidt mindre slatten? Og man deltog i debatten? Gav systemet ind for hatten? Og skrev læserbrev om natten? Vi kunne kæmpe, vi kunne sejre, lalalu. Men vi gider bare ikke lige nu. Eksperterne har nu fastslået, at sygdomme som stress, panik, hysteri, jalousi og hypokondri først og fremmest rammer overvægtige midaldrende mænd, hvis navn begynder med F og ender med Lemming. Hej, Berit! Skynd dig at se! Ja? Ja! Jeg kan da ikke se noget! Ja, det er ikke underligt, og bare det ikke er noget alvorligt. Og så lige netop i dag, hvor jeg står og skal ud af døren og ned de tre trinter hen ad havegangen og forbi græntræet og ud i carporten. Rundt om trillebøren og ind i bilen og husk håndbremsen og på arbejde. Hvor er det ærgerligt. Nu forholder vi os bare fuldstændig ro. Gør det ondt, når jeg sætter den der? Åh, ja. Ja. Har vi en tendens til svimmelhed? Ja. Lider vi af humørsvingninger? Ja. Åh, ja. Føler vi os overbelastet, ophængende, forsømte og uretfærdigt behandlet? Ja, helt bestemt. Og så har jeg 68 i feber. 68, ja. Bliver vi af og til aggressive og utilregnelige? Ja, Berit, hele tiden. Drømmer vi nogle gange, at vi bare vandrer viljeløst ned ad en mørk, ensrettet gade med høje, grå mure på hver side? Ja, og så kommer jeg til en lyskurve, der er rødt, og der drejer jeg til højre. Ja, der ligger en slikbutik, der har lukket. Ja, netop. Den er god nok, Flemming. Det er midtlivskrisen. Er det midtlivskrisen? Jamen, det er da forfærdeligt. Det er der jo masser af nu for tiden. Hvad skal du gøre? Du skal blive i din seng, finde ud af, hvad du vil med dit liv og din ostemad. Åh, nej, nej, tag det væk. Jeg skal ikke have noget. Ja, det skulle lige være et lille blødkok af, og et glas juice og lidt bacon. Og Berit, masser af ketchup. Skat, vi har en operation om 10 minutter. Dit liv bliver stegt tosset, hvis jeg kommer for sent. Han er
er jo trods alt en velhavende, spændstig, atletisk bygget 30-årig plastikkirurg med store brune øjne. Ja, mig skal du ikke tænke på. Du er aldrig klar, når jeg var syg. Åh, jeg får det pludselig så dårligt. Bare det nu ikke er noget nervøs spiseværing. Berit, jeg er bange. Du skal ikke elske, hvad du er bange for. Jeg er bange for, at du har glemt en serviet. Åh, nej! Nu bliver jeg pludselig så mørkt, og nu passerer mit liv revy. Og jeg tror, det er Helsingør-revyen 1963. Så, nu er der pause. Berit, skynd dig at komme ind, det er for sent. Se her, Berit. Der står her, at mænds overvægt næsten altid skyldes ensomhed og mangel på kærlighed og harmoni. Hvad har du tænkt dig at gøre ved det, Birgit? Ja, det ved jeg da virkelig ikke. Jeg stæser rundt hele dagen på posthus og i supermarkeder. Var du alene? Nej, der var der masser af mennesker. Nå, de var måske så sjovere at være sammen med end mig. Nej, jeg skal altså lige på toilettet. Ja, der har vi det. Du er træt af mig. Åh, ja, jeg er måske heller ikke så spændende mere, hverken i sengen eller på sofaen. Og der er ingen, der har brug for mig mere. Bare se stillingsannoncerne. De henvender sig jo alle sammen til folk, der kan et eller andet. Åh, her ligger jeg en syg mand i et sygt samfund. Åh, Berit, har du husket at købe lakrids? Åh, jeg har været så spændt på at høre, hvad du har fundet ud af. Ja, men dit liv er altså noget. Mænd i krise er så fascinerende. Og Berit, det er jo bare noget, du siger. Nej, det er så flot at være i tvivl. Er det? Ja. Vil du have en fransk kartoffel? Nej. Jeg kan ikke klare mere, Berit. Vil du underrette de pårørende? Du vil ikke Kim og Louise. Hvem? Børnene. Nå, på henholdsvis 6 år, ja, og sig til dem, at jeg tilgiver dem. Hvad? Alt. Sig til dem, at måske har jeg været en dårlig far, en dårlig kammerat, dårlig elsker, jeg ved det ikke. Men én ting ved jeg, og det er, at jeg har været en dårlig revisor. Nå, jeg ved godt, at jeg ikke har været så opmærksom her den senere tid. Nej. Jeg ved godt, at jeg ikke altid er lige nem. Ja, det er du faktisk heller ikke. Faktisk er du pisseirriterende! Men du skal bare vide én ting. Ham der, dit liv, ikke også? Ham med de store brune. Ja, han betyder intet. Sådan en barnerøv. Hvor ved du det fra? Har du set den? Åh, Berit. Der kommer et tidspunkt i enhver mands liv. Undtagen i mit. Og svar mig nu helt ærligt. Hvad skal vi have til middag? Medisterpølse. Skal vi have medisterpølse? Åh, hvad skulle det hjælpe? Berit, du forstår da heller ingenting. Berit, det er fredag aften, og naboerne holder hesten. Mit liv er spildt. Her ligger jeg i en forkert stilling, med en forkert kone og 2 skrub forkerte børn på et forkert tidspunkt. Hvad skal jeg dog gøre? Ved du hvad, jeg synes, du skulle synge en blues. Ja, så går jeg ud i køkkenet og rører lidt ved medisteren så længe. Da jeg vågnede i morges, havde jeg 37,2. Hvad var det, du sagde? Jeg sagde, da jeg vågnede i morges, havde jeg næsten 37,2. Men du må ikke ringe efter lægen, baby. Jeg trænger mere til en psykolog. Tænk, hvor kunne man have det pragtfuldt, hvis man var en barnløs jubi, der bare fik alt serveret af en let påklædt ung stubi. Men jeg ligger her helt magtesløst, midt i et liv, der ikke kan bruges til noget som helst. Og fedter med min lille snollet sygesikringsgruppe i blues. Flemming, bare jeg dog kunne gøre noget for dig. Berit, du ved jo godt, hvad det er, jeg i virkeligheden trænger til, men du har aldrig lyst mere. Jo, Flemming, i aften har jeg lyst til det samme som dig. Jeg næsten ikke vent længere. Nu, så lad os komme i gang. Velbekomme til Flemming og Berit, der er tilbage næste fredag 21:40 her på TV2.